Nu begynder vi hermed endnu en video i dag, der skal vi endnu en gang spille noget Supermarked Simulator. Og ja, vi, som sagt, jeg startede helt forfra på det Supermarked Simulator, så lad os bare komme i gang med at få gjort, hvad man skal. Vi skal åbne vores computer, ja, vi kender det godt, men det var fordi, jeg synes, det var rodet før og sådan noget, jeg skal lige se. Jeg satte den ting også væk, som jeg regner med. Men vi skulle til at bestille noget. Vi skal bestille en gang sugar pig. Hvad er vi røde til? Vi har 50 dollar, så kan vi starte med brød og sugar pig. Lige præcis. Så lad os få det sat på plads og det hele sugar pig. Og jeg kan godt lide det nye, hvor der står loading Audi. Wow, okay. Men lad os komme ind og få sat det på hylderne. Jeg vil gerne have den der og der til at starte med allerede. Smid pappet ud. Ja, jeg ved godt, hvad man skal. Og jeg ved godt, vi skal sætte priser, men vi vil gerne lige have sat ting op på hylderne og sådan noget der. Jeg ved godt, vi skal sætte en prices-pris. Men jeg vil gerne lige gjort en ting, før vi åbner, eller hov. Hvorfor må jeg så ikke det? Hallo? Jeg holder den endda inde, hvad sker? Nå, det må vi ikke. Er det fordi, vi skal sige... Oh my god. Hvad skal vi sige? Markedspris, prices, så synes vi godt, at vi kan sætte den til 6,10. Tænker jeg, nu skal vi til den der store grind igen. Og så er det, hvad, 4. Nå ja, der kommer hernede, det skal jeg lige huske, at over ved numpadden er, der er kommet 4, ja, det bliver også der, tak. Okay, der er ikke noget, der fungerer endnu. Åbn det står. Ding. Ja, contenter, så skal vi sige, du betaler 10 dollars, så vil jeg have 4, 1, 2, 3, 4, 4, yes, hvad siger du? Du vil betale med kort, det er super lækkert, og det hele, så siger vi 20, hvad? Hov, ikke 20, vi snakker om. 10, det var sådan set 10,20. Jeg tænker, så skal vi bare have 25 kunder igennem og det hele. Så ja. Men hvis I allerede gerne nu vil se mere af det, og synes det er fedt, at jeg har startet forfra, eller man nu siger, så skriv det som en kommentar ned under. Og hvis der er nogle små mods, vi skal have på, så skriv det. Ja. Lad os se. Og nu måtte jeg rykke den, og jeg vil gerne have kassen. Sådan der. Og så måtte jeg vel tage den der og flytte. Før måtte jeg ikke, men nu måtte jeg godt. Okay. Må jeg få lov til at sætte den her? Tak. Så det lidt bedre ud end før. Og ja, og som sagt, der er jo kommet nye reoler og sådan noget der til, man kan bruge fryser og alle sådan nogle ting og andre ting. Har nok set noget af det. Nå, jeg skal også lige, nej, det skal jeg ikke. Hvad var det, jeg ville? Du skulle have 39, kom med 80, ja tak. Næste, og du skal bare have noget sugarpick. Det kan du godt lige af her, det smager sikkert også godt, jeg ved det ikke, men ja. 0,90, ja tak. Vi er næsten i store level 2. Ah. Hov, jeg så lige at sove. Nikum.
80, det der vil skrive, og så var det der og mere chokopik. Vi skal også til at bestille varer hjem, det skal vi også lige huske. Hvad var det? Kontanter. Nå, 0,90. Ja, tak. Lad os se, vi skal have... Oh my god. Oh my god. Den skal lige stå sådan der. Lad os se. 0,93. Nej, 93. Wow, det er mange, du skal have tilbage. Og så 1, 2, 3, og så... 90, ja tak. Nu kører det for mig. Jeg skal lige i gang igen med det. Det kan jeg godt mærke. Der. Og så 3. Der, ja tak. Næste, frøken. Må jeg få lov til at bestille varer? 3,5, ja tak. Ej, så nåede du lige at komme hen. Jeg skal lige have bestilt lidt varer. Bestiller en af den. Eller vi gør klar til at bestille det på et tidspunkt. Oh shit. Det skal vi faktisk. Så siger vi... 10,5. Ja tak, det kører fint for os. Så skal vi bare lige... 45. Nu kender vi snart. Og siden du har... Ah, mand. Kan vi lige komme til og... bestil de der varer der, og så går vi lige ud og siger... shit. Jeg tror, vi tager olien... herover, og så skal vi lige have sat den til... lad lige være med at købe nogle af varerne. 4, ja, vi tager det der, og... ja, jeg tror lige første omgang... Ja. Bestiller jeg også lige... Sådan en. Og så sætter vi dem på plads en gang her. Sådan så vi ved, at de er der, brødene, og... og... hvor bliver min... brødre, I må lige vente til det andet til... til næste dag. Ja tak. Det har jeg. Oh my god. Hvem ringer til mig nu? Lad mig se. 2 gange olie. Ja, lige penge, ikke bøtpenge, drikpenge. Alt det der, jeg ved nok. 4, hov. Minus 4,6. Nej. Jo. Der. 4, hallo? Jeg trykkede der. Næste. Lige penge. Ja, det kører med lige penge. Havde jeg ikke tændt light, og det skulle vi så lige have gjort glemme lidt. Ja, I må lige finde med de varer, der nu er. Så siger vi... 9,2. Ja, tak. F- 4,6. Ja, tak. Der kommer simpelthen... altså, vi har lukket nu, dame. Hallo? Du har ikke bare været inde med det, mens vi har lukket. Hvad er det for noget fusk? Men okay, vi tager dig mod kunden, og så mangler vi en kunde bagefter. Det er så næste dag, vi allerede klarer den opgave, der står lidt derovre. At vi skal have 25 kunder, eller hvad man nu kalder det, ikke? 9,2, som også er 9,20.
Ja, så skal vi trykke end data. Tryk, der kommer flere nu. Og der var ingenting. Alt var bare godt. Alt var perfekt. Ja, fra i dag kan der komme regninger. Men lad os lige få sat det nye ind. Det bliver her, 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 her. Og vi har heldigvis ikke åbent, så der kommer heldigvis ikke nogen, der... Ja. Og det der, det kan komme her, her, her. Så skal vi selvfølgelig bare lige bestille nye varer af de forskellige ting. Og så fylder vi den her reol op. Tak, og for må da ikke sætte Susu der. Susu fra Alperne og det hele. Og sætte det. Så lad os se, så skal vi have sat pris på... Nå nej, jeg vil lige prøve det der over for computeren af, man kan. Men først bestiller vi i hvert fald en mere af hver. Det har vi så ikke råd til først. Nå, det må så lige vente, så skal vi lige den her prices ting. Den der skal være, hvad skal den være? 4? Nej, og vi kan godt sætte den der direkte til 4. Til 3, hvad skal vi sige, 3,1, lige så snart der kommer kunder ind, så kan vi få bestilt de nye varer. Eller alle varerne, vi har selvfølgelig på lager og det hele. Come on. Kom nærmere, boys and girls and... Ja. Alle supermarked simulator. Supermarked simulator. Kom nærmere, drenge og piger, herre og dame, og det værste, der kunne findes på jorden. Dyr og katte og hunde og edderkopper. Okay, det er så også dyr, men ja, okay, fair nok. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om lige nu. Lige se. Nej, der er selvfølgelig også shipping, altså $4 i shipping. Men er det blandt andet, lad os lige prøve at tage, kig på det, mens der ikke er nogen kunder. Den her hjørne en, den kunne jeg godt tænke mig at have unyttet sådan længere ned, og så, ja. Og så er der tools her, den der tablet, vi skal så lige have. 3 license. Så ja, efter de her to kunder, kan vi være for godt 6,1, jeg tror. Jeg skal også lige have sat ting på plads. Jeg skal nok skynde mig lidt. Jeg kommer tilbage til jer lige om lidt. Jeg skal bare lige have sat tingene på plads. I min butik. Det skal man jo sørge for, så jeg bliver nødt til lige at være løbet lidt væk hjemmefra. Skulle til at sige, kun lige ud på den anden side af gaden. Er jeg selvfølgelig. Det ser meget, at butikken den kommer til at spille rigtig godt. Så lad os lige få sat alle tingene op her. Så er der lige om lidt. Jeg mangler lige en ting, og så skal jeg ud med pappet. Så er der... Det er vores kære Susu. Susu, den skal nok blive solgt. Den bliver solgt rigtig fint. Og billet og det hele. Og der er kunder. Ja, velkommen til. 4, det var en nem order, det der. Lad os se. Så siger vi 0,50, ja. Der er måske en not couldn't find. Vi skal også huske at bestille varer samtidig med. Men 37. Det sætter jeg stor pris på 47, eller 7,8, jeg tror. Et stykke, en pakke brød, hvad er det for noget at købe? Altså kun én ting. Ja, ja. Det går vel nok lige, så er vi næsten igennem. 1, 2, 3. Der, ja tak. Brød. Så siger vi 90 cents, eller hvad det nu er. Cents.
Så lad os sige 3,60. Det er jo en tørk, du får lidt penge tilbage. Og lave en order på en af hver, sådan så at indtil vi lige kommer i fuld gang. Vi er næsten i store level. Vi er i store level 3 allerede. What? Det havde jeg da ikke set, hvad sket. Fair nok. $8. Ja, tak. Vi havde lyst, det så bare mørkere ud. Vi kan lige så godt tage alle tingene og få fyldt op. Ja, du pøser ikke at tænke på klokken. Jeg er lige her. Man er lige ved at... fylde ting op, det skal der altså også stille i min butik i dag. Lad os se, lige få sat ting på plads. Olie på et tidspunkt har du ikke kunne finde olie, så det skal vi også lige have gjort. Sådan, den er næsten trimmet rigtig godt. Sugarpick. Eller sugar, ja. Og nu begynder vi så at få så mange varer, at vi kan fylde dem op. Vi skal simpelthen have den. Det tror jeg, at vi skal have en ny product license. Det tror jeg ikke, det bliver endnu. Vi skal lige tjene flere penge først og sådan noget. Jeg tror heller ikke, vi rigtig har råd til den første. Venter jeg med. Altså, vi skal nok se, om vi når det her afsnit. Jeg ved ikke... hvor langt det bliver, men jeg skal selv... Det her er en af de videoer, hvis I igen vil have nogle flere af dem, hvor jeg selv sidder og... ja, redigerer den, så derfor jeg er ikke den bedste til at redigere, hvis det er en time eller sådan noget, så det, jeg har kun lidt tid til at spille en halv time i dag, så den bliver ikke vanvittigt lang, den her video, fordi jeg skal også have den ud til i morgen. Så ja, derfor bliver det ikke verdens længste video. Men sådan kommer det til at være, så kommer der bare mere content ud om, altså om ugen. Altså det vil sige, der kommer en ekstra video om ugen til om onsdagen. Og som for det meste nok bliver lige til at starte med, indtil jeg lige... hov, er kommet i... det... godt i gang, så bliver det nok supermarked simulator lige nu. Indtil videre, tænker jeg da i hvert fald. Det kan også være, at jeg finder på flere videoer i løbet af ugen, så der næsten er hver dag, hvor det bare er mig, der redigerer her. Eller jeg redigerer. Lad os lige tjekke, om der er noget, vi skal sætte på hylderne, inden vi lukker. Vi er næsten står level 4. Den der kan vi godt lige sætte op lige der. Perfekt. Har faktisk en clean butik, og er der var Product not found 1. Det er så også okay, vi kan godt begynde at åbne. Vi kan selvfølgelig godt begynde at kigge på, hvad den koster, den nye, eller den næste license. Hov, nu går jeg det samme sted ind, og vi skal nok lige kigge på, ikke der. Vi skal kigge her, og så skal vi lige hurtigt have betalt det der sæt regninger. License $200, det er jo ikke fordi det er galt. Og vi skal vel stå level 3, så det passer så meget godt. Og hvad er det nu, vi får? Nå ja, æg, ost og sådan nogle der. Nå ja, te, mælk. De skal være på køl, ja tak. Det vil sige, at vi skal både have kigget på et... hvad er det så? Ja. Fridge. Hvor er det nu? Den er der. Vi skal have kigget på en fryser. Og så måske også... skal vi kigge på hjørnen? Ah, vi kan godt rykke den deroppe af, tænker jeg lige nu. Det vil jeg lige prøve at kigge på lige om lidt, eller sådan noget der. Så lad os se. 6,4. Ja, tak. Og nej, jeg tager ikke lån bare for at komme deroppe ad for... Men ja, 10,1
1 eller 10,10, som man ser, som hun, som man ser 10, hov, det var sgu da ikke 10. Det var fordi, jeg var skrevet 10 før, det var 4, der, tak. Hvad stod, stod der noget, at de kunne, det kan ikke passe. Jeg skulle gerne have alle varer. Fordi vi skal helst ikke, vi skal både have råd til det ene og det andet, før vi begynder at købe, ja, købe, hvad hedder det så? Nu siger vi bare lige sådan, at det var bare lidt den hurtigste måde. Jeg tager drikbænk, bødpang, ingenting tilbage. Super. Duper. Olie. Kort. 4,6. AirTag. Lad os se. 13,3. Det går fremad og ud af, vi er stort level 4, altså på 25 minutter. Lad os se. Efter han har... Okay, så kommer der så lige en hel flok, de skulle så ikke... Wow! Blev det bedt dagen, eller... Det er det bedste sag... At... Hov. Nej, du skulle da ikke have... Hvad laver jeg? Du skulle ikke have noget tilbage, det så jeg da ikke lige efter. Wow, jeg kiggede på ovenover. Flot. Nyborg Gaming. 24, det er det bedste, vi har haft. Og sorry dame, jeg står lige her, men jeg skal altså lige, come on. Ind og bestille hvert fald. Det starter med en af hver. Og så gør vi klar til det til næste dag. Jeg tror godt, vi kan klare. Nej, vi skal ud og hente pastaen lige om lidt. Det bliver vi nødt til. Den løber vi snart tør for. Perfekt, at I betaler. Eller ja. Lige pang. Jeg ser nu, hvor der ikke passer, så det er godt, at jeg lige når henter den. Før det er for, før det er for sent. Vi tager også lidt kig på... Prices olie. Jeg burde jo sådan set at bestille lidt mere værd, men... Otte komma to der, liter, ingen bødpenge. Mit mål for i dag, det er i hvert fald at få en license mere, måske, det var kort. X6, 9, med der. Lepang, drikpang, ingen drikpang, bødpang. Men du vil gerne have bødpang til hvad, du er 0,4. Sådan, der brugte vi så næsten alle vores penge. Men det er så hvad det er. Så har vi i hvert fald varer hjemme, så skal vi ikke tænke på at købe varer det næste lange stykke tid, tænker jeg. Ja tak. Og vi når også at komme i store level 5 i dag. Tænker jeg, at det i hvert fald, det sådan... det burde vi gøre om en kunde eller to. Ja, tre, to mere måske, en, to, og det er svært at tælle det op, når man ikke kan se noget, ja. Nemt, hvad du skulle have tilbage. Så tror jeg, det var det, så siger vi lukketid, og siger, at vi tjener $11, cirka. Vi kan godt åbne os og stadig sætte på plads. Ja, det kan vi. Godt tillade os. Lad os se. Olien, hvordan ser den ud? Den ser også... Den ser fæ...
Hvordan var det nu? Close. Og så sætter vi den bare lige på den her area igen. Så lad os lige choke op. Og så skal vi lige have, vi har i hvert fald bare til, jeg ved ikke hvor lang tid, et par dage. Lad os se, 25,6, er det en rekord? Det aner mig ikke. 18 lige ud, ja, det var perfekt jo. Wow, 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 wow. Der var mange ting, men det er nok ikke. Der, ja tak. En sushi. Okay. Hov. Det var ikke 50, jeg skulle bare skrive der og der. Vi skal nok også lige ind og betale regninger lige hurtigt, lige om lidt. Ja, du må lige vente, Mark, og jeg står lige her. Men jeg skal lige have betalt, Bells. Nu havde vi egentlig råd til den, hvis jeg gad at købe den nu, men det gider jeg ikke. 7,2. Lad mig se, der var mange ting der. Så siger vi, wow, 23,4, ja tak. Et stykke brød var jo 4. Det var, hvad var det, pastaen? Nej, det var olien. Jo, oh, pastaen. Den er sådan lidt, ja. Lad os se. Hvordan var det så ud med olie? Jeg hopper lige over kassen en gang, ikke? Ja, det er jo perfekt. Skal du have 85, kom lige ud, ja tak. En dollar. Nu har vi en ny rekord, 300. Og sæt min næse glødet lige. Le Pang. Du vil gerne betale med kontanter, ja, det skal du også have plads til. Sådan. Du godt lille, når godt nok laver vi forskning til ham der, der. Super. 11 lige ud der, ja tak. Så siger vi. Og jeg så lige, vi manglede lidt susu. Næ på den næste hylde. Hvad mangler vi så ellers? Nej, det manglede vi ikke. Hvad med bread? Bread. Jeg skal lige have bestilt noget mere. Lad os se. Så 3, 1, 1, 1, 1, 1, det bliver lige noget lys, der, 1, 2, der, ja tak, der, 60, der, eller 60 cent. Ja, du må lige vente et øjeblik, jeg skal lige have sat noget mere, hvor har vi det henne, der. Pasta op på vores hylder. Det passer ikke. Har vi mere, vi skal have sat op? Har vi mere, vi skal sætte op? Lad os se. Det ser ud til at spille indtil videre derovre, det ser fint ud, det ser perfekt ud. Vi skal nok få råd til den der lige om lidt. Vi er blevet nødt til at gøre licensen, som den siger, i det her afsnit, tror jeg, og det bliver 24,... Det går fremragende derudaf. Lad os se, har vi... Men hvis vi lige gør klar til det, fryseren her, double fridge, den koster også...
det er jo så, så skal vi stadig have mange flere penge. Det får vi godt til lige nu, når vi kommer og står levels. Det gør vi nok ikke. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg bliver ved endnu. Men vi skal nok lige... nu går vi bare lige ind på computeren. Det gør det meget hurtigt ind på det her nye system. Så siger vi... der... den der, den pastaen, den er gået ned simpelthen. Hvor meget ned. Ja, velkommen til Protekeren, min herre. Du er min første kunde i dag. Du er den heldige vinder af at være den første kunde. Er du tilfreds med det? Er du glad for det? Tak. Jeg skal lige overbetale... billionær. Er vi billionær? Ja, det tror jeg ikke. Så lad os sige 22,... der, jeg tør... lad os se. 9,2, ja tak. Nu er vi vist råd til selve fryseren. Vi skal så lige have det dobbelt, før vi får råd til det hele. Skal vi starte ud med et løn og så betale det af, og så bare for at komme videre, jeg vil gerne lidt længere nu nemlig. Ja, det tror jeg gør. Når hun lige har været der selvfølgelig. Ja, skal vi virkelig det? Er det smart afbetalt? Okay, vi skal lige se. Vi låner bare lige, lad os se her. Vi tager bare lige hurtigt den der, det bliver vi nødt til, fordi så skal vi lige have... se, så siger vi... også... var det en fryser, jeg købt? Eller var det ikke en fryser? Jo, det var det. Så var det... ikke der... der... 80, ja. Så skal jeg bare lige bestille de nye varer hjem. Lige om lidt. Vi skal lige bestille de nye varer hjem. Det var ikke der. Nu må I lige have tålmodighed med mig. Så lad os lige se. Så siger vi... en vand... en ost, en kaffe, en te, en æ, ja. Ah, mand. Og nu kræver det så en hel lille... 9... 2, ja tak. 11... 1... Ja, jeg ved godt, vi har heller ikke dem hjemme endnu, vel? Eller, vi har lige købt dem hjemme, men du må lige vente. Wow. 26,1. Jeg ved godt, du ikke kunne finde æg heller. Jeg har dem stadigvæk ikke hjemme. Så, jo, jeg har dem hjemme, men de er ikke kommet på hylderne endnu. Eller i kø, på køl hedder det så nærmere. Vores te skal være... eller kaffe må det jo så være. Nej, du skal ikke til kaffe endnu. Tak. Så lad os sige... 10,6. Hov, sagde jeg ikke 10,6, tak. Ja, skal lige have nogle nye varer på plads. Før vi... så siger vi... og nej, 3,6. Tænder noget lys, og så skal jeg lige hente nogle flere varer. Så siger vi æg. De kommer til at være her indtil videre. Nu skal du, nej, du skulle ikke tage æg. Oh my god. Så siger vi... fire
Tak. Jeg ved godt. Oh my god, nu går det ikke. Ja, vi skal have en hjælp mere. Det ved jeg godt. Men det må lige vente, til vi har penge til det. Det har vi sådan set. Vi skal lige igennem en masse kunder. Så siger vi... Det er jeg, tak. Nu bliver det da stressende lige pludselig. Nu har jeg heller ikke nogen andre varer på plads. Altså... Så siger vi 4... Hvad skal vi sige? 4, hvad er det? Det er 6. Jeg vidste ikke skulle være det, nu jeg gjorde det. Men nu gjorde vi det. 9, det er jeg, tak. Alle de kunder, vi har til sidst. 13,9. Og... så siger vi... 58 liv til dig, ja tak. Og... Så siger vi lige penge. Ja tak, bytte penge, drikke penge, vi stresser ikke. Nej. Jeg er glad for, at jeg er kunder nu. Altså... Hallo? Lad mig lige trykke dem, tak. Åh, du kunne ikke finde den nye mail, ja, det er flot. Fedt. 27... Ja, vi har den heller ikke på lær lige nu, er der sådan lidt... Ja, du kunne ikke finde... Oh, water. Slice melon. Ja, tak, sidste. Og så kan jeg lige få ruttet op og sådan noget til næste gang. Hvis I vil se mere, og det håber jeg da lidt. Nej, vi kan også lige begynde at rydde lidt op og få sat ting på plads og alt det der, vi i hvert fald... Ja, oh, man, altså. T. Den kan være hernede. Ja, det skal vi i hvert fald. De der to stykker brød, de kan lige komme på plads der. Og det samme med dem her, de kan også komme på plads der. Ja, tak. Susu. Shushu. Sugar bag. Lad mig se. Der hvad har vi så ellers? Pasta. Klisterpasta. Klistermedisterpasta. En hel flor. Du flår dig ud af, Nå ja, water. Du kan få lov til at starte her. Og her. Ja, tak. Og hvis vi skal, og der er mælk selvfølgelig også. Har det ikke op, så skal vi i hvert fald have et par køleskab mere der. Før at det kommer til at gå godt. Og... Chucky Pig. Lad os lige... End the day. Ja, 6... Eller product not found. 6 ting. Okay, vi går bare lige hurtigt. Den hurtigste vej. Og siger... Der vi bestiller lige alt. Alt. Der skal altid være to i kurven, tænker jeg, hver. Okay, det kan vi endda godt bestille. Men så skal vi også lige, hov, vi kan også lige så godt bestille. Vi skal lige betale bells. Jeg tror, jeg slutter videoen nu, så vi ses bare i den næste video. I må huske at like og subscribe og dele os for alt. Og tog klokken til alt det der, så vi får en indikation, der gange lægger en ny video ud. Så vi ses i næste video. Hey YouTube!